chokoladekage i dag. Okay. For at lave kagen skal vi bruge ingredienserne. Skal der ikke have skær i? Nej, der er ikke noget skær, kun til boller. Nej. For at lave kagen perfekt, så skal I have en kageform med rumfanget under 110. Så er der nogen, der kan regne ud, om det giver under 110. Skal vi godt. Vil du gøre det, eller skal jeg? Det må du godt gøre. Okay. Så siger vi længde gange bredde gange højde. Ja. Og det er så 10 gange 5 gange 2. Og det er så lige med 100. Så hvordan kan kagen så være der? Det kan den godt, jo. Den er fin, er den ikke? Jo, den er præcis. Louise, vil du ikke komme og se vores kage? Det er godt gjort, dreng. Den har I lavet med god præcision. Ja.